Hey folks, han er her igen. Jeg har været i byen, og jeg er faktisk en af de rigtig heldige. Jeg er nemlig blevet medlem af BR-klubben. Jeg troede faktisk kun, at det var børn, der kunne blive det, men så hende der svisken, der stod dernede, hun sagde, hallo, du skal da have sådan et kort, skal du ikke? Jeg sagde, ej, det ved jeg ikke, er det ikke kun børn, der kan få det? Nej, nej, det var også sådan nogen som mig. Sådan som mig, tænkte jeg. Ja. Og så i dag, så fik jeg et klistermærke. Hvorfor har jeg kun fået et? Der er bare to. Hvor er det næste? Ej, jeg har fået to, fordi Emily, hun købte også noget nede bag. Så. Jeg ved ikke, om man lige kan se det her. Det er altså svært at være kameraet. Skal jeg holde den? Ad. Nej, men det er ikke. Og så kommer den hen. Prøv lige at vælge kameraet hen. Du skal holde den sådan der, fordi ellers så brokker folk sådan. Så. En. Runge. Man får nemlig, man får en sådan en her for hvad, 25 kroner. I gamle dage var det faktisk en 50'er, man skulle købe for. Nej, for at få en. Nej, stadig 25. Nej. Jo. Ikke dengang du var en sædcelle. Ja, der var jeg jo ikke født, hvad? Se. Så har jeg allerede 2 kroner, så vi er faktisk godt på vej. Og hvor mange skal du have? Man skal bare have sådan en helt bog her. Ja, men hvor mange er det? Er det? Jeg kan ikke tælle så langt. Hvor mange er der på hver side? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Hold kæft, kan jeg tælle så langt? Der er 50 dutter, og ved du hvad? Jeg har allerede 2 dutter udfyldt. Hvor mange penge får du så? Og så får jeg bare sådan en. Så får jeg 50 kroner. Det er jo lidt sejt. Nå, men nu skal vi jo se tættere på, ikke? Tættere jo, men på. Så kan man jo ikke få dit hoved med også, hva'? Prøv at se. Ja, prøv at se, det er en lille smøl. Den har han selv købt. Ho, hej! Den er fin, hva'? Det er faktisk en af de helt nye, der er kommet. Og så har jeg fået sådan en lille, fordi du er så lækker fargave, fra Emily Stoller. Og det er sådan, så jeg kan huske hende. Der er jo en, der skal ned og vaske gulv for mig på mandag, har hun lovet. Så hun købte sig en smølf med en gulvvaskestang ting. Og den havde jeg heller ikke. Det er også en af de nye. Det var kun fordi smølfinen var grim. Ja, men smølfinen bliver også nødt til at have. Ja, men det var grim. To nye. I er heldige. Så fyld en BR-bog. Gå ned i BR og køb sådan en. Få sådan en bog. Den er helt gratis. Det kan godt svare sig. Og så i starten, så fik jeg sådan en her ting her. Nu holder jeg lige over. Så står der, Dear Rolf. Altså på dansk, kære Rolf. Ikke? Og så kan jeg så dut bruge den, og så får jeg en bunke mærke. Og sådan noget. Skal du have det der med hver gang fedt at bære? Nej, men jeg får sådan et kort, sådan noget plastik, noget i løbet af 14 dage. Så. Nå. Så det bliver sådan, det bliver ret godt. Så det var sådan set, det fra mig. Kan I have en fortsat god aften, hvis I har haft det, eller små. Bare have det rigtig lort, ikke? Peace out. I love you.